Naja, er hedder Jean-Michel Backlund. Jeg er grisbund fra Nøstebotten. Ja, nu ved du, kvinde Følsi, den bare jo sikkert, at hun skal fare til stadien og stå shop i butikken, men at jeg bare sikkert her, at det findes en, som man ikke hitter fra ABC'en, så at lige bra for tid, så slipper man fare til stadien og pjæse. Så jeg handler julklæppen jeg er for, ja. Kan jeg tage en kaffe samtidigt? Er du det lampe? Kan du være bra til her i det her julgranin? Skal du lys og blikke op på? Her ser det. Satan får ikke gangene. Er du det utlænds skræb det her? At, ja, nå siden har jeg jo handlet af julklapper. Og, ja. Ja, til barnen, siger jeg. Til barnen? Nej, satan, det her har jeg også med. Når du læser på hemvejen. Så kunne det roligt en frase det. Tom og Jerry. Nede til bunden, så handler jeg nødt til det. Fra en hæsborger, ved du. Du kunne det færdig pakketere. God jul fra tomtien til ja, hvad så kunne det hedde bonen nu? Jeg skriver nu til bonen, så får dem nu fuldt slås om. Jeg er så kunne jeg få sparet det her til senere, jeg bør ikke læse det nu. Vi skal børe fuldt fare i væk nu. Men hvad satan er det for musik? Når du de pylers tænger op på det.